Vi vil kunne sidde lige her midt i vores værksted, slappe af i sofaen og få chips og slik og sodavand. Ja, så vi vil lave en snackmaskine. Ja, det bliver jo ikke den nemmeste måde at få vores snacks på, men det bliver helt sikkert sjovere. Ja, det vil klart være nemmere at bare rejse op og hente dem. Men, ja. Men det vi vil bygge, det er det, man kalder for en Storm P-maskine, eller på engelsk en Whoop Goldberg-maskine. Og der er sindssygt mange af dem. Vi har lagt nogle links til nogle ret fede nogle nede i beskrivelsen. Ja, ideen er, at vi vil have leveret chips og sodavand og skumfiduser til os. Ved hjælp af sådan en Storm P-maskine, så når vi ligesom herfra starter den, så skal der ske en masse rundt om os. Og så skal det slutte med, at vi får de her ting. Lige præcis. Der skal bare bygges virkelig mange elementer. Og vi skal finde en masse dumme materialer at bygge ud af. Okay, for at være helt ærlig, så har jeg ikke nogen idé om, hvordan det her præcis skal lykkes. Men målet er, at til sidst, så skal den her kæmpe ventilator starte, og så blæse chips. Men der skal jo være en masse trin undervejs, der skal ende med, at blæseren starter. Og det er til det, at jeg henter alle de her ting. Og min idé lige nu, det er noget med, at det skal starte med, at den her kugle triller, måske i sådan noget tyk halveret slange her. Så skal kuglen falde ned i en spand, som så hiver en snor, fordi den ryger nedad. Der skal vælte hoppebolde ud over det hele. Vi skal have noget til at snore rundt om den her. Det her dæk skal trille ned af sådan nogle pinde her. Og så til sidst så er der noget, der skal vi ned og tænde for en kontakt, som tænder blæseren. Og alt det skal bare ske lige her. Forhåbentlig. For der er det med sådan nogle Storm P-maskiner, Rube Goldberg-maskiner her. Vi har prøvet at bygge dem før. Det kan godt tage ret lang tid, og man skal være meget omhyggelig og præcis. Og det er måske ikke altid det, jeg er bedst, når jeg bygger at være omhyggelig og præcis. Men nu prøver jeg mig frem. Emil, han skal ligesom starte hele maskinen, og så skal det starte kuglen. Så det venter jeg lige lidt mere til, han er noget længere. Men så kan jeg bygge det, som min kugle, den skal gå videre til. Og det er min spand. Jeg forestiller mig, at spanden skal hænge her omkring, så jeg skal have sat noget fast herop, som min spand den kan hænge i. Så har jeg mit første element. Altså, kommer bare for at blære dig. Ja. Jeg har indtil videre nået at få den her spand til at kunne gøre sådan her. Jamen, det er også meget flot. Vil du ikke lige hjælpe mig med at slippe en cola op fra toppen af okay. Den der? Okay, så en sodavandsdåse, og det skal bare slippes her. 3, 2, 1. Hey! Det, tænker jeg, er startelementet til banen. Altså, det er det, der skal starte det hele. Ja. Det er den der sodavand, der skal udløses heroppe. Lige præcis. Så skal den jo så bare ende herned. Og der skal den så også cirka der starte det, der så ender med at give skumfiduser. Og derudover så skal den også starte min kugle, som så skal køre over på alt det, jeg er ved at bygge herover, hvor jeg indtil videre cirka er nået hertil. Jamen, jeg prøver at få en idé til det næste. Jeg starter sodavanden. Den skal herned. Det er min første plan. Ja, jeg prøver rent faktisk at få sat noget op. Det er måske min første plan. Jeg kan godt se, at jeg er lidt bagefter. Jeg har fået styr på min sodavands rutsjebane. Den starter jo herom bagved, og så kommer den over, og så har jeg fået lavet det her fine sving, hvor jeg lige kan styre sodavanden. Ups! Herned i sodavanden til mig. Og ned i sodavanden til dig? Ned i sodavanden. Ned i sofaen til mig. Og så skal det jo så ligesom starte næste trin. Jeg ved ikke præcis, hvordan forbindelsen skal være mellem de to, men jeg har en idé til, hvad næste trin skal være. For jeg har fundet det her stykke fuldstændig velfungerende lavefod fra et gammelt projekt. Min idé er, at lavfoden skal hænge her. Den falder ned her. Det skal så trække i en snor heromme, der på en eller anden måde løfter den her bowlingkugle op. På en eller anden måde
så skal bowlingkuglen gøre sådan her. Whee! Åh, den kom forbi. Vil du forklare, hvad du var ved at lave der, Emil? Jeg var lige ved at vente vores kamera. Bowlingkuglen havde lige kurs ned mod kamerastativet. Det er jeg glad for, du ikke gjorde, men det var fuldstændig kontrolleret. Det var overhovedet ikke, fordi jeg havde en puls på 230 et øjeblik. men er det virker et super simpelt projekt, der på ingen måde kan gå galt, det du har gang i der, Emil. Nej vel? Nej, det gør det ikke. Nej. Godt, så er vi enige. Jeg skal ned op i loftet. Ej, næsten. Ja! Fremragende! Colaen, den skal ligesom komme kørende ned af banen her. Og så skal jeg jo have den til at aktivere næste led i min proces. Jeg skal så starte den her pumpe, som skal pumpe noget vand ned i min spand her, som så bliver så tung, at den løfter. Og så kommer bowlingkuglen her løbende. Og så skal det så starte det næste led i processen. Ledningerne på herop og så ned og forbindes til batteriet og til pumpen. Når det her på et eller andet tidspunkt skal testes, så er jeg faktisk lige ved at sige, at jeg tror, at det hernede, det skal nok virke. Jeg er pænt spændt på, om min cola-rutsjebane, den faktisk virker. Om colaen, den bliver liggende på hele vejen. Og en bowlingkugle. Og det er den her bowlingkugle over fra Emils del, den skal starte min del. Bowlingkuglen skal på en eller anden måde starte den lille kugle her, som triller, og så bliver grebet herover. Så kan den vælte. Jeg har lavet sådan en slikkepinds-agtig ting her, som er meget, meget tung på toppen, som skal stå. Kuglen rammer den og vælter. Det hiver i den her snor. Og den snor, den sidder fast heroppe på min skinne, hvor den så skal udløse en masse farvede kugler, der triller ned af skinnen. De rammer ned i spanden her, hiver i snoren og vipper den heroppe. Ja. Deroppe, der skal så ligge både en masse hoppebolde. Og nu spørger du, hvorfor skal der ligge en masse hoppebolde? Ja, det gør jeg. Hvorfor skal der ligge en masse hoppebolde, Kåre? Fordi det kommer til at se fedt ud. Men det er den her, der er den vigtige, fordi den hiver så i den snor, som udløser det deroppe. Og så kører den rundt. Og der, så vælter 3D-printede Kåre billedet af Kåre. Sådan der, som hiver i den her snor, som udløser den herover, der triller herned af, den udløser den der, som tænder på en kontakt hernede, og den kontakt, den tænder så vindmaskinen. Og så er vi fremme med chips. Og nu er vi ved at være nået til nogle chips, fordi så er min plan at lave sådan en bane, sådan lidt ala egypterne, der flyttede kæmpestore sten, da de byggede pyramiderne. En masse ruller blæser den pladen med chipspose. Han er gulvet. Han får en sofaen. Så chips, det kommer over til os. Nu kigger jeg bare ned på gulvet. Ja. Den skal lige netop kunne køre imellem her. Sådan der. Så kan den lige netop køre under her. Da du snakkede om blæser og chips, så havde jeg sådan et billede i mit hoved, der involverede utrolig mange chips flyvende ind i masken på mig. Det må jeg faktisk også indrømme. Det billede havde jeg også ind i hovedet. Og så konstaterede jeg, at det var måske lidt for dumt, så jeg besluttede, at den chips, der skal ligesom leveres i posen til tak, os. Tak. Det er min plan, det her. Der er måske lige 2%, jeg mangler i finjustering i at få det hele til at spille, og du skal sørge for, at vi kan få nogle skumfiduser. Jeg skal sørge for, at vi kan få nogle skumfiduser. Det mangler jeg også lige at finde ud af en lille detalje, og måske lige lidt fin pudsning. Men alt det her, det handler jo om, at man skal få frigivet energi, når vi sætter banen klar. Så opbygger vi en masse energi, og det hver gang der så sker noget nyt, så bliver den energi frigivet. Når vi tager sodavanden her og løfter den opad, så oplærer vi energi i den.
Så når den ligger stille heroppe, det er ligesom starten af maskinen, så er der opladet en masse energi, det man kalder potentiel energi i den. Ja, og nu når den så triller nedad, der mister den sin potentielle energi på vej ned over ved kåret. Men den får en masse kinetisk energi, bevægelsesenergi. Og når den så skal opad igen, ja, så falder farten. Den kinetiske energi falder. Til gengæld så stiger den potentielle energi, jo, fordi nu bevæger den sig igen nedefra op. Er du klar? Ja. Oh, som man kan se, så når den kun lige netop over bakken nede ved Emil. Ja. Og det er jo fordi, noget af energien går tabt i rullemodstand. Så det er derfor, den kan ikke komme lige så højt op, som den startede. Potentiel energi. Ja. Bliver til kinetisk energi. Bliver til potentiel. Og bliver så til kinetisk igen. Så det er oplæring af energi. Alt det her handler om. Ikke kun det her element. Alle steder, der på en eller anden måde, så oplærer vi energi ved som oftest at løfte noget tungt op. Ja. Og så bliver det frigivet, når det ryger nedad igen. Så det er ligesom tyngdekraften, der bruger det her. Udover der så også er et par steder, vi bruger strøm. Ja, ja, ja. Vi bruger også elektrisk energi i banen nogle steder. Og tricket er så, at når vi har opladet energi i noget ved at lægge det højt op, så skal der kun måske et meget lille puff til at udløse den energi. Så det er en meget lille energi fra det element, der ligger før, der kan starte og frigive den rigtig meget potentielle energi. Er du klar? Ja. Men det her, det er jo bare det første element ud af, jeg har ikke talt på det. Rigtig mange elementer. Jeg tror, jeg bare starter med at få justeret den næste del herover, så den her cola bliver liggende på hver gang. Og så går jeg over og bygger mit færdigt herover. Emil, skal du se, om min Chips Express virker? Ja! Den her vipper ned, tænder på blæseren. Blæseren starter. Den virkede så godt. Det kan godt være, at der ikke skal være skruet helt op på blæseren, faktisk. Nej, det er måske ikke sikkert. Ja, tak. Er du klar til en lille test? Ja. 3, 2, 1. Det er ikke helt dumt. En skumfidus katapult. Lidt mere kraft på. Ja. Hvad laver du? Venter på en limpistol varmer. Ej, det lyder spændende. Mega. Det er mega fedt. Ja. Lige forstærk systemet lidt, men vi skal have sat snoren på, der skal trække i din katapult. Ja. Og vi skal have samtidig også bruge den her bevægelse til at skubbe derover, hvor jeg skal have en kugle liggende. Ja. Fordi så er det hele bundet sammen. Så er det da bare. Ja. Lad os gå i gang. Godt. Ja! Jeg fik et chok. Jeg havde glemt, hvad det var, der skulle ske. Den udløste katapulten. Det tænker jeg. Først om den gør det hver gang. Det må vi finde ud af. Ja. Men ved du, hvad det betyder, Emil? Er vi klar? Det ved jeg ikke, om vi er, men vi har alle delene her nu er bygget sammen. Ja. Det skal lige altså sættes op. Vi skal oplære en masse energi i den. Men jeg tænker, inden vi gør det, skal vi måske gøre noget for, at det lige ser knap så kaotisk ud her. Skal vi rydde op? Ja. Så. Det er vist nødvendigt. Vi rydder op, og så skal vi teste verdens dummeste snackmaskine. Okay, jeg dobbelttjekker lige ind i hovedet. Bum! Jeg tror, der er styr på den her del. Godt. Det starter jo altså med, at jeg hiver i den her snor. Så bliver kilen heroppe fjernet. Får masser af fart på nedad her. Kinetisk energi. Har den masser af hernede i bunden. Så bliver der igen opbygget potentiel energi, fordi den bliver løftet op. Kommer forhåbentlig op over kanten her. Og tager hele turen rundt på rutsjebanen her. Yeah. Så rammer den her pind, og når pinden falder ned, så sluttes kontakten, pumpen starter. Så der bruger vi jo sådan set elektrisk energi, ja, til at opbygge potentiel energi i vandet, ved at løfte vandet op fra den spand til den spand. Ja, så løfter det en lille bitte smule i bowlingkuglen.
der bliver den potentielle energi, der er kommet i bowlingkuglen, den bliver løftet op, bliver lavet om til kinetisk energi, bevægelsesenergi, den triller hele vejen nedad. Og så frigiver den endnu mere potentiel energi, når den falder ned i kassen. Og der gør den to ting her. Ja. For det første, så hiver den i den her snor, som udløser katapulten. Og det er igen potentiel energi, fordi det er plastikrør, der er bøjet spændt tilbage. Og de vil gerne rette sig ud igen. Puff, det skyder katapulterer skumfiduser over til os. Ja. Og derudover, så trykker den også på den her lille vippe med fodboldstøvlen, som gør, at stålkuglen der, den kommer til at trille. Ja, det er igen potentiel energi, der bliver lavet om til kinetisk energi, når stålkuglen triller. Dyk, hen ad gulvet. Hey. Så bliver den fanget af den her pind og kommer ned og vælter min slikkepind her. Når den så vælter, så hiver den i den lyserøde snor her, og det hiver den split ud. Og så kan boldene trille ned. De vælter ned i spanden her, som så bliver tungere og tung nok til at hive i snoren og vippe hele rampen herop, som gør, at der vælter hoppebolde ud over det hele. Ja, og en lille stump rør, der så trækker i den røde snor. Og den røde snor udløser så mit 3D-printede hoved, som er snoret op omkring røret. Så det falder nedad, mens det så snorer rundt. Som rammer den her, så hiver den i den gule snor, som udløser dækket heromme. Det triller nedad, potentiel energi bliver til fart, kinetisk energi. Og det vipper så til den lange pind her, som tænder for kontakten derned og udløser noget elektrisk energi. Starter blæseren og sender chips lige over til os. Hey. Simpel og nem måde at få chips og snacks. Hey. Skumfiduser, sodavand. Og nu er lige det nemme spørgsmål, Emil. Har du styr på, hvor mange forskellige led, der er i vores snackmaskine? Nej, jeg har ikke talt. Det er heller ikke. Jeg synes, prøv at skrive ned i kommentarerne, hvor mange led, I har talt, der er i den her maskine. Skal vi prøve? Ja, jeg er spændt. Ja, du får lov at udløse den. Det er dig, der bygger det første. Okay? Hvilken start? Godt. Godt. Er du klar, Emil? Ja. Ja. Nej! Hvorfor begynder den nu for det? Godt. Er du klar, Emil? Ja. Yeah. Godt. Ja! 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 Du har været sodavand. Pumper den vand ned. Rammer på vand. Yeah. Ja! Bowlingkuglen kører. Kom så. Ja! Ja! Skumfiduser. Åh, kuglen kører. Ja. Kom så. Ja! Ja, boldene kommer. Ja! Og hovedet. Og rundt. Og ja tak. Ja! Så kommer hjulet trillende. Det er fedt, det her! Og forhåbentlig lige om lidt, så valter den her ned. Ja! Ja, sæt det! Blæseren starter op. Kom så! Ja! Er du klar? Ja! Imponerende. Ja, det er virkelig verdens dummeste måde at få lidt slik og chips og sodavand på. Ja, verdens dummeste snackmaskine, men vi har brugt absurd mange timer på det her. Men så var godt, den virkede. Ja. Den sodavand drillede lige i starten, men da først den kom over, så kørte det bare. Og alt det her, det kørte i første hug. Altså lige på den her sodavand, da den kom herned til, så kørte det bare. Det var virkelig første gang, at det hele bare kørte i en sammenhæng her. Det er fedt. Vi skal sætte den op igen. Ja. Stik os meget gerne en kommentar på, hvad for en del af maskinen, du synes var fedest. Mm. Så laver vi den klar igen. Ja, og ved du, hvad det betyder, når vi skal lave den klar igen? Skal vi have mere at spise? Nej, vi skal samle samtlige hoppebolde sammen. We'll be right back.
Det er mega, mega fedt at kunne lave så dum en maskine. Men ved at lære energi op, så laver de her Storm P-maskiner, Goldberg-maskiner. Det er måske ikke den nemmeste måde at få snacks, når man sidder i sin sofa, men det er klart den sjoveste. Hmm. Tak fordi du har set med. Og tryk mega gerne på like, abonner og gå ind og se flere af vores videoer, hvis du synes, det var sjovt.